I dag i den øh, løse kanon, der skal det handle ikke om DJ's. Åh, oh, dog, det ved man jo aldrig, hvornår jeg får lyst til at DJ. E. Men øh, udover det, skal det handle om selvfølgelig and i Fynsby, nu Brink. Øh, det er dag to. Der er sket utrolig meget. Øh, blandt andet har BT været på besøg på et bordel. Det skal vi øh, selvfølgelig med på den tur. Så skal vi øh, se lidt nærmere på, det faktum, at Shakespeare tog fejl, da han sagde, at der var noget rotten in the state of Denmark Det er til synligheden i Sverige, den er helt gal med demokratiet Og det må vi jo lige kigge på i dag Der er et eller andet med, med der skal valgobservatører op, og den er helt gal Og så skal vi prøve at hjælpe de stakkels mennesker i køge, Fordi den er helt gal med vandet Så der skal vi lige se, om Karen har nogle, øh, nogle tommelfingeregler Altså nogle husmorråd til, hvordan man holder ens drikkevand fri for fæses hvis man bor i en mellemstor by som Køge. For det synes jeg altid Køge fortjener. Og så sidst men ikke mindst, så håber jeg i dag, at vi når et sygdomsportræt. Fordi man ved jo aldrig, hvad man kan få.